har vi den der rideskole. Yes, det bliver så i tre dele. Vi lige er gået i gang med del 3. Her har vi godset. Frederiksberg Slot. Og det er deres marker der. Men det var faktisk ikke så meningen, at jeg skulle gå så langt, men det er jo fint nok, men det var egentlig at bare lige gå ind i skoven, og det kan vi selvfølgelig også gøre. Jeg vil holde mig til mine planer. Julepladsen, der er de i hvert fald klokken 3:30 nu. Så de er lukket. Der er nok nogle mennesker, så vi kan godt lige prøve at gå forbi for sjov skyld. Det er jeg sådan set meget glad for, det her DJI Action videokamera. Vi skal selvfølgelig vente sig til, at det er det der meget hvide vinkel, og lyden er ikke så, så god som en normal videokamera. Men det kan en masse ting, som man ikke kan med mit der. Først er det meget kompakt, og det er også vandtæt og regntæt. Jeg ved ikke, hvor meget vandtæt det var, om det var 10 meter og sådan ting. Så kommer der en version 2 af det her, på det hedder DJI Osmo Action. Kommer der en version af det 2 af det her, så det er helt klart, det skal jeg have. Men jeg skal altså også prøve at have sådan et, de GoPro-kamera, de er helt nye. Jeg tror, de er GoPro 7 Black Hero, et eller andet, hvad de hedder der. Men sådan et skal jeg altså også prøve at have sådan et topmodel. Sådan et GoPro-kamera i sort, og så man prøver, hvordan det er. Det er jo hele de der GoPro-kamera, det er jo en action-kamera-serie, som har været mange år og været udviklet på. De her DJI Osmo Action, det har jeg i hånden her, det er så den første version af DJI. Det er den, der laver de der droner, Phantom-droner. De laver også professionelle Enterprise, DJI Enterprise, de laver også droner til erhvervsmæssig brug til film. Der må jeg hænge store kameraer ned under, og kameraer til at inspicere luftledninger og alt muligt. Yes. Nej, de er stadig åbne her. Så går vi i hvert fald ikke der endnu. Og halv pris. Men det er så hvad de bruger de her til. Det er simpelthen til at stille limtræ på. Der er også en læge, der kunne man jo læge en skovbrud. Man må ikke gå den vej, man må heller ikke gå den anden. Den eneste vej, man må gå, det er den her vej her.
det er ikke sådan en rigtig skovtur. Det er bare lige hernede for enden, og så til venstre. Så kommer vi ud igen. Men det er jo en skov, det her. Det her, det er den der klatrepark. Hvor de råber og skriger og klatrer rundt. Det er sådan grupper for firmaer og skoler og alt muligt. Der klatrer rundt, og så råber de og skriger til hinanden fra træ til træ. Men at der er nogle af vægtgrænserne, sådan en som mig. Sådan en som mig over 150 kg. Jeg må ikke gøre sådan noget. Jeg kan ikke gøre sådan noget. Der er jeg simpelthen for tung. Og jeg har også en arm, der er ledet, så jeg skal ikke op sådan træer der. Jeg kunne sikkert gå op. Men jeg tror, jeg fortsætter bare sådan resten af måneden i hvert fald med det der gaming, jeg laver der. Jeg har ikke penge til noget nyt spil, så jeg fortsætter med det der American Truck Simulator. Det kan også være, at jeg lige vender tilbage til det der Gold Rush. Det game og graver på dage, men det har jeg ikke sådan specielt lyst til. Jeg er nået dertil, hvor jeg skal grave med sådan en gravkog i 50 timer eller sådan noget. Det er ikke rigtigt, om jeg gider. Så jeg har jo lavet 286 videoer. Men jeg må ikke, når jeg kører 10 dage, når jeg kører 100 timer det her American Truck, så bliver jeg nok træt af det også. Det plejer jeg at blive. Men jeg bliver faktisk rigtig lav med penge til december, så jeg ved ikke engang, om jeg kan købe sådan et nyt spil til 300 kroner. Jeg kigger på et spil, der hedder Planet Zoo på Steam, som lige er kommet. Det er måske bygge en stor zoologisk have. Men det er i 3D, og grafikken er rigtig flot, så det vil være godt til at optage til YouTube. Det er sikkert også en masse gamer, der sidder og gør nu. Hundredvis, tusindvis. Det er klart, begynder jeg at sidde og lave noget gaming-video og spil, der er 2-3 år gammel, som et eller andet farming simulator eller andet, som jeg har lavet flere millioner visninger af videoer om, så får man altså ikke så mange visninger, hvis man begynder at sidde og spille et eller andet spil, der er flere år gammel, som er blevet lavet flere millioner videoer med, og flere millioner timer. Så skal man nok spille nogle af de nye. Men det gør mange af de der kendte gamer, de får jo fat på de der store spil. Får de jo før de bliver udgivet officielt. Så de kan nå at lave nogle videoer om det, så får de en masse visninger på det. Så
det var min vandretur ned til Frederiksdal Fribad ved Furesøen. Det kan vi bare tage en video. Så man optaget 42 minutter. Og splitter ved 15 nu, så kan faktisk lige optage på et par minutter mere. Baglygte. Det var fint nok, jeg kom ud med at tage det. Det var ikke noget, og det kunne også lave kanten. Eller jeg har lyst til et glas cola. Jeg har ikke nogen penge, så jeg kan ikke glemme de ikke købte noget. Det er lidt svært at købe nogen penge. Hej med dig. God dag. Så det er slut med at gå med en ny og gå sådan og hyggefilme. De unge ved altså godt, at man er YouTuber. De ved godt, at man går og filmer. De kan godt se, hvad jeg har i hånden her. Yes. Jeg vil lige holde hånden på styret. Jeg er skåret og står der. Jeg har også de baguetter. Jeg har lige spist en baguette, inden jeg gik til lunen inden her. Jeg tror, vi er gået i gang med en del 4. Der er ikke meget at lave 3 dele på et kvarter. Så en del på 3 minutter. Del 4. Jeg tænker på lige at cykle op til kirken, så kan vi slutte dag der. Så har jeg simpelthen optaget hele vejen her.
mandag den 20. november. Så det kan man jo se om 100 år i år 2000 og håber, at han sover godt.